Men dog Ingeborg. Det kan ske jo. Det er hyggeligt altid at være i selskab med dem. Altså, de er så Vidunderlige. dejlige mennesker. Giv mig lige et øjeblik. Jeg skal lige... Oh my god, selfie time! But first, let me take a selfie. Let me take a selfie. Okay. Kan I overhovedet se mig? Ser jeg okay ud? Ja. Jeg hedder Ramona, og jeg er vampyr. Computerspil, og det er Playstation-spil, Gameboy. Det er vampyrspil, og det er zombier, som bare skal slagtes, som skal dræbes. I gamle dage var det satme så nemt at skræmme folk, altså det er det sgu ikke mere. Ja, det gør det bare rigtig svært, altså svært for mig at arbejde, ikke? Nu skal jeg ud og lede efter et andet job. Jeg kan forstå, at du gerne vil lære som bedemand. Så følg med mig. Ja, jeg skulle ikke lige tænke over det der med det kors der. Det fungerede sgu ikke. Det kunne godt være, at jeg ikke spiser mad. Altså, men jeg troede faktisk, at jeg kunne blive en rigtig god kok. Altså før jeg blev vampyr, der lavede jeg bare en killer hvidkålsstuving. Virkelig. Dronningen af hvidkål, kaldte det mig. Fy for helvede. Nej. Så måtte jeg jo på noget andet. Jeg burde jo skamme mig over, at en kvinde er død på grund af mig. Altså, men... Det er sgu ikke første gang. Det kommer til at dræbe mig, det her. Hej, du snakker med Ramona fra Blodbanken Udnyt dit blod. Skal du høre, at jeg ringer til dig, fordi at jeg vil høre, om du er interesseret i at donere dit blod til et godt formål. Nå, hvor dejligt. Det er jeg glad for. Dine veninder? Ej, det er jeg glad for at høre, Pia. Nu skal du høre, at jeg sender en mail til dig. Og så skriver jeg dig på listen. Hej du. Let me take a selfie.